de her klimaændringer, altså de er jo ikke nødvendigvis menneskeskabte. Altså mange gange synes jeg simpelthen, at klimaændringer og miljø og klima i det hele taget nærmest er en religion. Og det vil jeg godt advare meget imod. Kan vi ikke blive enige om en ting? At parabolerne i de danske ghettoer er simpelthen så grimme, så man næsten ikke kan holde ud at se på det. Jeg vil rigtig gerne være gode venner med mine naboer, det er jeg også. Jeg vil gerne have, der er en hæk. Har man begået kriminalitet, så bliver man nødt til også at opleve en konsekvens. Hvis vi nu siger, at vi har en lov, og det har vi, synes du så ikke, det er bekymrende, at man ikke følger den lov? Det synes jeg da. Vi vil have indført et dyreværnspoliti. Dyr er altså, det er væsener, som er følsomme, og specielt grise, det ved vi jo. Altså dyr skal da have det godt, inden de bliver serveret på middagsbordet. Men det kræver altså, at vi sætter ind over for EU. Og det er noget, vi er nødt til at gøre, for vi vil simpelthen ikke finde os i det længere. Har dyrene en stemme? Det har de hos Dansk Folkeparti.